Jeg hedder Connie Lyders, og jeg er projektleder på Dagkollegiet, og det har jeg været de sidste 2,5 år. Jeg er oprindelig uddannet socialrådgiver og har en terapeutisk efteruddannelse, som alle ansatte på Dagkollegiet har. Vores metoder er den terapeutiske tilgang, og det betyder, at de unge kommer i individuel terapi mindst 1 gang om ugen, og de kommer i gruppeterapi 2 gange om ugen. Projektet er jo forebyggende forstået på den måde, at når mor kommer i gang med at arbejde med de problematikker, hun har, så bliver hun bedre i stand til at rumme sit barn, og det vil sige, at barnet får en bedre mor. Førhen der kunne vi næsten være i vores rum dagligt faktisk, men det er vi ikke mere. Nu er vi altid sammen. Jeg begyndte også at kunne tage bedre vare på dem. Jeg er der mere for dem og kan bedre relatere mig til dem. Og når mor begynder at få bearbejdet de ting, som hun har med sig i bagagen, så kan hun også bedre være mor for sit eget barn. Så det skaber helt klart nogle fremtidsudsigter for børnene, som de ellers ikke ville have haft. Det er helt bevidst, at vi har de her pauser, hvor der bliver serveret friskbagte boller og kaffe og te. Fordi det er meget netværksskabende, og det er også socialiserende. Forstået på den måde, at mange af de her møder har aldrig siddet ved et spisebord og spist. Der er nogle af dem, der altid har siddet foran fjernsyn og spist, og nogle af dem, der ikke har fået almindelig mad. Så mange af dem er ikke vant til at få, blive sørget for. Og det er noget af det, vi gør. Det er en form for omsorg at give dem morgenmad og frokost. Og bare det at sidde omkring et bord og hygge sig og være sammen, det er også noget af det, vi lærer dem i forhold til deres børn. Men det tager tid, når man ikke har lært det som barn. Vi har jo nogle frivillige, som vi er rigtig, rigtig glade for, fordi de bidrager med noget, som vi ikke kan bidrage med. De bidrager med sig selv, kan man sige. Vi har blandt andet matchet en lille dreng med en af vores frivillige mænd, og det er en ren succeshistorie, fordi den lille dreng har ikke haft kontakt med sin far, og det vil sige, at han har ikke haft nogen mandlig rollemodel. Den mangler en øjne her. Så må jeg på en anden. Så det at få matchet en lille dreng med en mand, som er moden, og som selv har haft drenge, og som ved, hvad det vil sige at være far, og dermed også bedstefar, har været fantastisk for den lille dreng, som er begyndt at vide noget om, hvad mænd de går og laver, og hvad de kan sammen, og får nogle mandebilleder på. Et af de vigtigste punkter for Dagkollegiet har jo været at hjælpe de unge med i gang med en uddannelse, at ligesom bane vejen for dem, kan man sige. Og det er jo der, hvor vi går ind med det terapeutiske stykke arbejde, inden at mor kan komme i gang med en uddannelse, fordi der er for mange barrierer. Men jeg har fået tro på, at jeg ville kunne gennemføre en uddannelse. Førhen var jeg sådan, jeg havde prøvet så mange forskellige ting, og ikke gennemført noget af det. Så jeg troede ikke selv på, at jeg nogensinde ville kunne gennemføre en uddannelse. Men jeg er nået dertil nu, at jeg ved, hvad jeg vil. Og jeg er 100% sikker på, hvad det er, jeg vil. Og jeg ved også, hvordan jeg skal opnå det. Og jeg tror på, at jeg opnår det. Jeg ser Dagkollegiet i fremtiden som et tilbud, som Odense Kommune og andre kommuner på Fyn kunne drage stor fordel af. Så det er jo helt klart en investering at komme på Dagkollegiet for dem, der skal betale, altså kommunerne. Fordi de her kvinder kommer jo ud af kontanthjælpssystemet, de kommer i gang med en uddannelse, og de kommer til at bidrage til samfundssystemet igen. De bliver selvforsørgende, og det er jo det, der er hele målet med det her projekt, det er, at de unge mødre bliver selvforsørgende. Om 5 år? Der har jeg en uddannelse. Der vil jeg forhåbentlig være uddannet ernæringsassistent. Der er jeg i gang med læreruddannelsen. Jeg er lige ved at være færdig. Forhåbentlig.